Mit navn er Lea. Jeg er 16 år gammel. Jeg går på Tølløse Slots Efterskole. Og nu er jeg tilbage fra ferie. Det her er to af mine tre bedste veninder. Det er min roomie, Rebecca. Og det er Celine, min anden gode veninde. Det her er Mark. Uden tvivl skolens lækreste dreng. Han er helt sikkert også den populæreste på skolen. En gang imellem kan han være en smule arrogant. Men han er fandme flot. Det her er Rasmus, min allerbedste ven på skolen. Han har været så heldig at få en kæreste. Hun hedder Tina. De er rigtig søde sammen, men må ikke, at det snart går galt. Det her er så Jessica. Hun er en virkelig, virkelig sød pige. Hun er kæreste med Mike. Det er Rasmus' bedste ven. Det er min roomie Rebecca. Hun snakker bare hele tiden om sig selv. Jeg er lige kommet hjem fra ferie, og hun snakker kun om sig selv. Det er fandme trættende. Men ja, hun kan sgu være meget sød, men hun er virkelig en overklasse pige. I hendes øjne er der kun drenge og mode. Det kan også godt blive lidt irriterende i længden. Hun er enormt popularitetsdræbende og selvoptaget. I hendes verden så er det fedt at disse andre bag deres ryg. Det kan jeg virkelig ikke relatere til, men... Men ja, jeg må bare leve med at have en som roomie. Gud, hvor hun snakker meget. Og det er bare hele tiden, hvem der har hukket op. Og tøj og drenge, og tøj og drenge. Bla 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 bla. Fuck, Rasmus så egentlig godt ud i dag. Åh, stop nu med at snakke. Nå, men skal vi ikke gå i seng?